Og også sige lidt om, hvorfor jeg er radikal, fordi jeg var jo slet ikke med i den der runde. Nå, ikke færdig runde. Og jeg kunne godt tænke mig at starte med at læse en historie for jer. I en oase skjult i den fjerneste del af ørkenlandskabet lå gamle Eliahu på knæ ved siden af nogle dadelplanter. Hans nabo, Hakim, den velhavende købmand, han standsede op i oasen for at vande sine kameler, og han fik øje på Eliahu, der svedende gravede i jorden. Hvordan går det, gamle? Fred være med dig. Og med dig, svarede Eliahu, uden at standse sit arbejde. Hvad laver du i den her varme med den skov i hænderne? Jeg sov, svarede den gamle. Hvad sov du? Dadelplanter, svarede Eliahu og pegede på palmerne, på palmelådet rundt om. Dadelplanter, gentog byen kom, og han lukkede øjnene, som om han aldrig nogensinde havde hørt noget så tåbeligt. Varmen steg der til hovedet, gamle ven. Lad nu være med det arbejde. Lad nu det arbejde ligge, og så kom med hen i teltet, så kan vi drikke et glas vin sammen. Nej, jeg skal altså være færdig med at så først, så kan vi drikke vin bagefter. Sig mig lige, kære ven. Hvor gammel er du egentlig? Det ved jeg ikke rigtig. 60, 70, 80. Det ved jeg ikke. Jeg har glemt det. Hvad betyder det da? Hør nu her, kære ven. Det tager 50 år for en dadelplante at blive stor, og først når den er voksen og moden, er den i stand til at bære frugt. Jeg ønsker det kun godt for dig, det ved du da. Og jeg håber, du bliver over 100 år. Men du ved godt, at det bliver vanskeligt for dig at høste det, du så i dag. Lad nu det ligge, og så kom med mig. Hør her, Aki. Jeg har spist dadler, som en anden mand har sået. Som heller ikke drømte om selv at komme til at spise dadler. Jeg sover i dag, for at andre i morgen kan spise de dadler, jeg sover. Og selvom det så kun var til ære for en ukendt mand, er det umagen værd at gøre arbejdet færdigt. Du har lært mig en vigtig ting, Eliahu. Lad mig betale for den belæring. Du har givet mig i dag med en punkt fuld af mønter. Og så lagde Hakim et læder på med mønter i den gamle mands hånd. Jeg takker dig for de mønter, kære ven. Der ser du, hvad der sker en gang imellem. Du forudsagde, at jeg ikke kunne høste af det, jeg såede. Det synes jo var rigtigt nok. Og alligevel ser du, at endnu er jeg ikke færdig med at så, og allerede har jeg høstet en punkt med mønter og en vens taknemmelighed. Din visdom overrasker mig, gamle. Det er den anden vigtige ting, du har lært mig i dag, og måske endnu vigtigere end den første. Lad mig også betale for den læring. Her har du en punkt med mønter. Og en gang imellem, siger Eliahu, så sker der det, og rakte hånden frem for at kigge på de 2 punkter med mønter. Jeg såede uden udsigt til at kunne høste. Og inden jeg var færdig med at så, høstede jeg ikke blot 1, men hele 2 gange. Så er det godt, gamle, sig ikke mere. Hvis du lærer mig flere ting, er jeg bange for, at min formue ikke rækker, at den simpelthen ikke er stor nok til, at jeg kan betale dig. Og det historien der fortæller mig, det er, at vi skal stå for i det her parti at lave en langsigtet politik, for ikke det, der er nødvendigt om 14 dage eller til næste år, eller det, der er vigtigt i 2014-budgettet, men det, der gør, at Kolding i fremtiden er en fantastisk kommune at bo i, som har nogle rigtige løsninger, som har nogle byplaner, som er gennemtænkte og langsigtede. Og jeg synes desværre, at det politikken bærer præg af i dag, det er sådan noget meget med, at der kommer en Rema 1000 og siger, kan vi få lov at ligge her? Og så siger man, ja, naturligvis kan I det, fordi at det er sådan den umiddelbare succes. Det er ekstremt kortsigtet, det er ekstremt dumt, apropos det, vi hørte tidligere om åen, hvor man bruger den. Så vælger man at lægge Rema 1000 parkeringspladser helt ned til Ålbæk. Så det, man har udsigt til, der er det parkerede biler og indkøbsvogne. Det er ikke bare dumt, det er simpelthen snothamrende dumt. Og der skal vi ture være dem, der siger, at det kan godt være, at det koster lidt mere og have nogle ambitiøse planer. Men vi skal ikke tænke 10 år frem. Vi skal tænke 50 år frem. Vi skal tænke 100 år frem. Hvad er det for en kommune, vi gerne vil have, der skal præge komme? Og det skal selvfølgelig gælde for alle de ting,
vi arbejder med.